Hej med jer, Nørdoteket. Vi skal lege med denne dims. Det er en D-Link. En D-Link router, DIR 809. Og grunden til, at vi skal lege med den, det er fordi, at der er sådan, at vi skal have gang i nogle tests med den her testplatform fra QA Café, som jeg snakkede om i sidste video, CD Router. Hvis ikke I har set den video, så kan I overveje at se den. Der kommer et link et eller andet sted i videoen, så I kan se. I kan se den, hvis I skulle have lyst. Den er lang, men den er lidt fundamentet for de kommende tests, jeg kommer til at lave her. Hvorfor nu den her? Jeg har jo egentlig normalt mest testet high-end router, vil jeg sige. Altså sådan relativt dyre router, som til gengæld også performer rigtig godt. Den her, den befinder sig i den modsatte ende af skalaen. Det her, det vil jeg kalde en low-end router. Den er billig. Det er jo faktisk et tilbud i Elgiganten. I kan se den her, hvis der er sådan, jeg lige kan finde ud af at skifte. Det kan jeg jo, det kunne jeg ikke. Det kan jeg. Der. Her kan I se den hos Elgiganten. 299 kroner. Det var godt nok ikke det, jeg gav for den, fordi det var faktisk på tilbud, så jeg gav, hvad var det? Det var, kan I se her. 179 kroner plus forsendelse. Det er ikke alverden. Normalt, når jeg har dem som er router, så har det været måske et par tusind kroners klassen. Altså, det er jo en tiendedel af prisen. Så vi har selvfølgelig ikke de samme forventninger. Men hvorfor egentlig? Hvorfor egentlig teste den her? Jamen, det er egentlig fordi, at jeg har siddet og rodet rigtig meget frem og tilbage med den her testplatform, og prøve at finde ud af, hvordan kan jeg få det her til at passe i et eller andet format, jeg ligesom kan bruge til at, når jeg skal forklare jer, hvad der kommer ud af de her tests osv. Jeg har brug for en eller anden baseline. De traditionelle Wi-Fi-tests, som jeg har lavet masser af i mine tidligere videoer, der har jeg jo ligesom for lang tid siden etableret en baseline, som jeg kan sammenligne op mod, for at kunne sige, om noget det er godt eller skidt, eller om det er bedre, eller om det er dårligere. Hvor jeg har alle de her tests, og de kommer sådan, altså så tester jeg sådan lidt ud i det blå, kan man sige. Jeg ved ikke rigtig sådan, er det forventeligt, eller er det ikke forventeligt? Og derfor så tænkte jeg, at jeg vil bruge en video på at etablere en baseline, som vi kan teste ud fra. Og jeg har valgt at sige, at jeg prøver at bevæge mig lidt ned i den billigere ende af skalaen, og så prøver vi at køre den her igennem nogle tests, og så har vi ligesom det, som vi kan sammenligne med senere i forløbet. Så det var egentlig tanken bag. Men lad os lige prøve at snakke lidt om den her først. For det første så, den vejer nærmest ingenting. Den føles som om, der ikke er noget i den. Der er nok noget i den. Men hvis vi lige kigger her, så kan vi se. Skal vi lige se. Det var ikke den der. Det var den der. Her har I kassen. Så vi kan lige prøve at læse lidt på kassen sammen. Hvis jeg lige zoomer en lille smule. Der. Så står der Wireless AC750 Dual Band Router. Det er en Dual Band Router, den her. Der er både 2,4 og 5 GHz, som man ret beset burde forvente i en router i dag, uanset hvor billig den er. Der står AC750. Det lyder jo meget fint. Men hvis vi kigger på, hvordan de kommer frem til det tal. Undskyld, det her det bliver lidt et marketing rant igen. Det, sådan, det irriterer mig konstant, det her. Jeg ved ikke, om I kan se det hernede, men her står der 300 plus 433. De 300 megabit, det er faktisk IEEE 802.11n, altså 2,4 GHz, to antenner. De 433 megabit per sekund, det er faktisk IEEE 802.11ac på en antenne. Det giver 433 megabit. Så lægger man dem sammen og kalder det AC750. Det synes jeg jo måske nok er at strække begrebet AC en lille smule. Altså hvis man skulle kalde den noget, så kunne man måske vælge at kalde den AC433. Det lyder selvfølgelig ikke nær så fancy. Og i øvrigt, så, som I nok vil kunne komme til at se senere i testene, så de der 750, eller for det tages skyld 433, det er ikke realiteterne. Jeg ville ønske, at det var sådan, at man var lidt mere, ja, ærlig i de glittede reklamer, og han har sagt de her tekster, som er ude på kassen, fordi at nu ender man jo med at give folk en forventning om, at det her produkt, som man har købt for under 200 kroner, det lige pludselig er, at man kan forvente en form for hastighed igennem det. Det kan man ikke. Altså, det kan man bare ikke. Slutbrudt. Bortset fra det, så synes jeg faktisk, det er meget sjovt. De skriver faktisk 5-10 devices
Det synes jeg faktisk meget sjovt. Det har jeg faktisk ikke lagt mærke til før, at der er nogen, der gør. Her angiver de jo faktisk direkte, at den her router, den skal man ikke regne med at kunne få meget mere end 10 enheder op at køre på samme tid. Hvilket lyder meget realistisk. Det kan godt være, at det er sådan, at man kan linke flere op, men i og med den samlede wifi kapacitet ikke er særlig høj på sådan et produkt som det her, jamen, så vil hastigheden per device være så lav, at det næsten ikke kan bruges til noget. Så derfor så sætter man den der begrænsning. Men 5-10 devices er jo heller ikke ubrugeligt. Så ind. Nå, er der mere, vi kan finde på at kigge på her? Ja, men vi kan jo se her. Den her, den er en del af en serie, så jeg har den billigste af dem. Så er der en AC1200 og AC1750. Det er selvfølgelig bare et spørgsmål, om der er flere 5 GHz radioer på. En af de ting, som jeg lige vil påpege, som måske nok er ret væsentligt på den her router, det er Ethernet ports. Det er fast Ethernet, det vil sige 100 megabit. Der er ikke gigabit Ethernet på den her ting. Og dermed så bliver de der 433 megabit per sekund på Wi-Fi måske lige pludselig til altså et OK, en OK hastighed, fordi hvis du kun har 100 megabit på WAN-interfacet og i øvrigt på LAN-portene, jamen så er spørgsmålet om, hvor meget du egentlig kunne bruge mere end 100 megabit på Wi-Fi til. Medmindre du har et eller andet scenarie, hvor man skal overføre store mængder data mellem to maskiner på Wi-Fi. Det kan da godt være, at der er nogen, der har, men det vil ikke være det typiske scenarie i hvert fald. Så ellers ikke så meget. Den der, den skulle derover. Jeg er fristet til at skille den ad, fordi at den vejer så lidt, at det kunne faktisk være meget sjovt at kigge ind i den. Så det tænker jeg, at vi skulle gøre. Det var ikke den, det var den der. Så lad os prøve at se, om vi kan. Det er faktisk det er sjovt at se. Der er faktisk ikke nogen skruer. Det er rent sådan to ting, der er klikket sammen. Så jeg tænker, hvis jeg vrider den her kniv ind. Kom så op med dig. Sådan der. Den skal bare lige have. Sådan der. Var det det? Var det nok? Ja da. Sådan der. Jamen som I kan se her, så er der er virkelig ikke ret mange komponenter på den her enhed. Jeg har kigget nærmere efter på de to sjove kredse, som er her. Sådan set der, hvor der sker noget. Det er begge to Realtek, så Wi-Fi-chipsættet er Realtek. Det er bare memory. Og det er faktisk det eneste, der er. Resten det er passive, ikke? Der er magnetics her til Ethernet. Vi har de fire Ethernet-porte og WAN Ethernet-porten. Så er der lidt strømforsyning herover, og der er lidt strømforsyning herover. Og det er sådan set det. På undersiden der er der bare afkoblinger. Der er ingenting på undersiden. Så det er et AC Realtek chipset. Og så det her, det er DL11N. Det er 2,4 GHz-delen herover. Så vi kan se de her to antenner. Det er så 2,4 GHz antennerne, og 5 GHz antenne, den sidder der. Der er ikke nogen hostprocessor. Det overrasker mig egentlig en lille smule, men det er fordi, det er sådan, at det her det er en SOC, så det er, hostprocessoren den er faktisk onboard her. Jeg tror faktisk også, der er en hostprocessor på den der til 2,4 GHz, men der vælger man så den her, det kan man se, fordi der er sådan, det er den memory, jeg er forbundet til. Så det her det er et Wi-Fi-chipset, og så på samme i samme chip, der er der så en, det er sandsynligvis en eller anden form for ARM core af en eller anden art. Og det er egentlig alt, hvad der skal til for at kunne lave en komplet Wi-Fi router. I hvert fald, når den er low cost. Nå, jeg har forbundet den her D-Link router til min testplatform, CD router. Og så kan vi gå herind. Det er faktisk meget cool. Når der er, man ligesom har defineret sit device inde i testplatformen, så kan man forbinde til devicet. Og så kan man faktisk igennem det her, igennem testplatformen, få fat i routeren. Så hvis jeg siger View Management Interface, så kommer jeg faktisk ind på routerens management interface, og så laver den bare sådan en proxy-forbindelse. Det er meget fedt, fordi så skal man ikke hen og tilslutte til LAN eller fedte frem og tilbage alle de der ting. Så det er meget cool. Lad os lige hurtigt løbe interfacet igennem. Bare lige for sjov skyld. Det emmer jo af ikke helt moderne UI-design.
Jeg må egentlig indrømme, for mig, at det gør faktisk ikke noget. Tværtimod, så tæller det faktisk en lille bit smule op. Jeg synes nogle gange, at man bruger for meget tid på at lave fancy animerede menuer og ting og sager, hvor jeg har sådan lidt, altså en router, hvis man tænker lidt på, hvad er formålet med devicet, hvor tit vil man være inde i webinterfacet på for eksempel en router, jamen så er det, altså, det er jo ikke et sted, du hænger ud. Det er et sted, hvor du går ind, måske hvis der er sådan, du skal oprette en port forward eller et eller andet lignende, og så kommer du i princippet ikke ind i det interface igen, medmindre der er sådan, der er et problem, du skal kigge på. Så det her, det er for mig fint nok. Det er rimelig overskueligt at navigere rundt i, og ja, så det er sådan set fint nok. Der er noget setup her, hvor der er sådan, at vi kan sætte nogle standard settings, wireless settings, og netværks settings med IP-adresser og DHCP-server og LAN-scope og den slags ting. Ikke så meget der. Så har vi noget advanced. Vi kan sætte nogle port-forward-regler op. Der er noget MAC-filter, website-filter, turn off on and allow computers only sites listed. Okay. Den spørgsmålet er, hvor mange der overhovedet vil bruge det her. Der kan du gå ind og blokere, enten blokere for nogen, eller også kan du lave sådan en whitelist, så sige, den skal kun virke med følgende max 24 URL'er. jeg ved ikke engang, hvorfor den feature er der et eller andet sted. Altså, det kan da godt være, at der er nogen, der er interesseret i at blokere meget voldsomt, jeg ved sgu ikke det. Whatever. Der er noget traffic control, hvor der er sådan, at man kan begrænse båndbredden per klient og sådan nogle ting, det er, ja, fint nok. Firewall. Ja. Yeah. Så skal jeg have noget advanced wireless. Okay, det eneste advanced, der er ved det, det er, vi kan sætte noget transmit power, vi kan vælge mode, og vi kan vælge båndbredde. Og det er sådan set det for 2,4, og tilsvarende for 5 GHz. Det er ikke så meget spændende derinde. Advanced network, universal plug and play selvfølgelig, skal det er nødvendigt i en moderne router, kan man sige. Hvorvidt den skal kunne svare på ping på WAN-interfacet, og Ethernet hastigheden på WAN-porten. Typisk vil man altid sætte den til auto, men nogle gange, når der er sådan, at der er problemer, så kan det nogle gange løse et problem, for eksempel at sætte den til noget statisk. Den auto-negotiation, der er på Ethernet-interfacet, kan nogle gange gå galt. Det er ikke så tit, det sker længere. Det var et større problem i gamle dage, men det er meget fint, at featuren den er der. Og så kan man slå IGMP-snooping til eller ej. Det er fint nok. Og VPS. Der er vel det, der skal være sådan nogenlunde. Lad os se, hvad er der værktøjer? Det er bare noget med passwords. Man kan slå remote management til og fra, og man kan sætte en trusted IP. Det er sådan set fint nok. Så er der noget system. Factory default settings. Man kan sætte nye settings op og bla bla bla. Det er også fint. Så er der noget tid. Eller det kan I ikke se. Vi ved jo ikke, hvad klokken er lige nu, mens jeg optager. Men jeg kan afsløre, at jeg har ikke sat tiden op på den, fordi whatever. Så har vi firmware, og der kan man se, det er faktisk en relativt ny firmware. Det skal lige siges, at det første jeg gjorde, da der var sådan, jeg tændte den her router, det var faktisk, at jeg tjekkede, hvad firmware-versionen var, og om der var en nyere. Det der check now online, det virker ikke her. Did not get information, men det er jo fordi, at den her router, den sidder fast på den her testplatform, og har ikke lige pt. En internetforbindelse. Hvis man sætter den direkte til sin internetforbindelse, kan man selvfølgelig tjekke selv. Så den her feature virker selvfølgelig normalt ganske fint, men jeg kan ikke lige demonstrere den her, fordi så skal jeg pille. Det gider jeg ikke. Men i hvert fald, den firmware, den havde på, den var meget gammel. Den var helt tilbage fra 2016. Så jeg smed selvfølgelig den nyeste på, jeg kunne finde, men i de release notes, der var til firmaen, det var meget begrænset. For det første så var det meget begrænset, hvad der stod i de release notes, hvilket altid irriterer mig. Men derudover så det ud som om, at det var kun noget country code, de havde rettet. Der var ikke nogen egentlige fejlrettelser, hvilket er meget imponerende, når man tænker på, at der er gået en del år mellem 2016 og så nu. Og som I vil se i nogle af de ting, jeg kommer til at vise senere i den her video, så var der måske, det havde måske været rart, om de havde fikset nogle ting, men det kommer vi til. Ellers er der ikke så forfærdeligt meget dynamisk DNS, hvis man vil pille ved det. System check. Ja, der er heller ikke så meget der.
Og så har vi status. Device info. Ja. Hvad SSID det er, hvilken kanal det er, og hvilken kryptering den kører. That's it. Logs. Der er noget DHCP, log, firewall, wireless. Hvad nu er sådan, vi skal nok lige have enablet wireless. Nå, det kan man ikke bare sådan lige gøre. Hvorfor kan man ikke det? Det var da sjovt. Jeg kan ikke slå den til herfra. Er det fordi... Nå, okay. Jamen det er fordi... Ja, okay. Så den der, den er ligesom de der to. Okay, fair nok. Det er bare lige mig, der skal forstå det. Ja. Det var ikke... Okay, det var det eneste, der var. Det var... jeg har sendt et DHCP, det skubber. That's it, i loggen. Det er fint nok. Så har vi statistics. Der kunne jo potentielt være noget spændende. Det var der så ikke. Det eneste, der er, det er, hvor mange pakker er blevet sendt og modtaget. Der er internet sessions, hvor man kan se, hvor mange net sessions, der er aktive. Og så har vi wireless, please. Okay. Det var det eneste, der var. Okay, jeg er lige nødt til at forbinde. Øjeblik, jeg skal lige have forbundet en... jeg skal lige have forbundet en klient her, sådan så der sådan, vi lige kan se, hvad vi kan se. Vi kan se, hvad vi kan se. så vil lige se Wi-Fi, og hvad hedder den? Hvad var det, jeg kaldte den? Jeg kaldte den sådan et eller andet, den hedder et eller andet... dealing test, må den ikke hedde det. Jeg forbinder lige min telefon til den her. Tilsluttet ind til det internet, det er fint nok. Åh, oh, der kom den. Okay, den opdaterede selv. Okay, så det vi kan se, det er, at vi kan se mode, vi kan se hastigheden, og vi kan se signal i procent. Det er jo et udtryk for RSSI, altså hvorfor i procent? Jeg vil ønske, de... Ja, det ved jeg ikke. Jeg vil nok have haft EDB, ligesom alle andre gør, sådan, så det var sådan, at det var mere direkte sammenligneligt. Men i det mindste, så er der faktisk nogle værdier. Hvad nu, hvis der er sådan, jeg i stedet for at vælge dealing test 5G? Test 1, 2, 3, 4. Hvad sker der så? Den skulle være forbundet nu. Og så skal vi se, om den er den opdateret. Det gjorde den allerede. Okay, og så kan vi så se 11AC, og den har 390 megabit per sekund i rate. Og et signal på 56-53 procent. Hvilket ikke er sådan... voldsomt imponerende taget betragtning af, at der er lige nu min telefon, altså min klient, kan se, der er direkte line of sight mellem den og routeren, og der er noget, der minder om måske 1,5 meter, max 2 meter i fugleflugt imellem de to. Så synes jeg måske allerede, at den er gået fra 100% til 60%. Det border ikke for sindssyg lang rækkevidde, men det finder vi ud af lidt senere i videoen, når der er sådan, jeg tester for rækkevidde. Godt. Der er da en lille smule, i det mindste, at der er lidt stats, og det er per klient, som I kan se her, så der kommer, jeg vil antage alt andet lige, givet en gang teste, at hvis der er sådan, jeg tilknytter en ny klient, jamen, så vil man kunne se den også her nedenunder. Og det vil sige, at der er nogen per device stats. Det er jo noget, det er jo en af mine kæpheste inden for det her. Det er, at hvis man skal kunne debugge det her, har man brug for Wi-Fi stats per device. Der er ikke nogen file counters på nogen måde, og det, ja, det kunne der godt have været. Om ikke andet, altså der er nogle, der er som, altså som sagt signalstyrken eller kvaliteten i procent, det er jo ikke godt at vide. Den er jo direkte udtryk for dæmpningen, så det vil sige jo mere dæmpning, jo lavere signal. Så det er fint nok, men der kunne godt have været et eller andet med, hvor mange pakker går skidt i forhold til, hvor mange pakker går godt, for eksempel. Så det var status, ikke? Og wireless, yes. Godt. Den sidste, det er support. Okay, så det er bare en forklaring. Ja, okay. Fint nok. Der er indbygget en forklaring på de forskellige ting. Det er meget fint. Det kan jeg ikke klage over. Så det var det for interfacet. Lad os prøve at begynde at kigge på nogle af de aktuelle testcases. Okay, vi skal have gang i nogle testcases her i CD Router. Så hvis vi lige skifter herover, så kan I se her det her. Så vi går ind i Results, og så sorterer vi på D-Link DIR809. Og så har vi en masse tests her, som jeg har lavet, som vi kommer til at snakke om. Jeg har dæmset en del frem og tilbage med det her. Og jeg har diskuteret meget med mig selv,
hvordan, altså sådan, det er meget uoverskueligt, hvis det er sådan, at man bare sådan tager det fra en ende af. Så jeg tænkte lige over, hvordan kan jeg organisere det her, strukturere det på en måde, så det ligesom giver mening også i en video. Altså den her testplatform er jo ikke rigtig lavet med henblik på at lave god video. Og det er heller ikke, fordi det er sådan, at jeg er egentlig specielt god til at lave god video. Det er ikke så meget det. Men jeg tænkte over, hvordan kan jeg gøre det her på en måde, sådan, ligesom, så det kan sådan blive overskueligt, og ikke ender med at være en 4 timers lang video, men stadigvæk er noget, der sådan ligesom kan være en lille smule interessant. Så jeg har tænkt mig, at jeg egentlig kom frem til, at man kan stille nogle spørgsmål, og så kan man bruge tests til at besvare de spørgsmål. Og et af de første spørgsmål, som jeg vil stille mig selv i forhold til et device som den her, jamen det er, hvordan virker kernefunktionaliteten? Det her, det er en router. Det vil sige, dens primære formål, før alt andet, så er formålet, at der er 2 interfaces. Der er et WAN-interface, og der er et LAN-interface. Og routeren skal så agere mellemmand imellem de 2 interfaces. Så den basale rutningsfunktionalitet, NAT, firewall, alle de her ting, hvordan virker det? Det må være det første spørgsmål, vi kan stille os selv. Og til at besvare det spørgsmål, der har jeg valgt at læne mig op af QA Cafés erfaring, fordi de har faktisk defineret det, de kalder en top 100 test cases. Og det er for IPv4. Der findes en tilsvarende for IPv6, men vi fokuserer på IPv4 på den her lige her i første omgang af 2 årsager. For det første, så den her router, den understøtter slet ikke IPv6, så det kommer helt af sig selv. Og for det andet, så er jeg ikke helt klar til at lege med IPv6 testcases endnu, fordi det er sådan, at det har jeg ikke helt fundet ud af, hvordan jeg gør på en smart måde. Der er sådan, IPv6 er noget andet end IPv4, og jeg skal lige blive enig med mig selv om, hvordan jeg vil lave de her testcases, så de er sammenlignet på kryds og forskellige enheder. Det kommer der nok noget video om på et eller andet tidspunkt. Så IPv4, top 100 testcases, det er per QA Cafés erfaring, og man må jo sige, at de har nok testet mange forskellige routere. De 100 testcases, som sådan ligesom gør, at det er sådan, man kommer rimelig omkring alle hjørner og kanter af den grundlæggende funktionalitet i en router. Ikke performance, men funktion. Og hvordan de overholder standarderne, kan man sige, at det overholder de standarderne. Så der burde vi sådan ligesom være dækket nogenlunde ind, for det første, og for det andet så siger QA Café erfaringen, at de her 100 testcases, det skal en velfungerende router bestå. Der må ikke fejle nogen af dem. Så lad os prøve at se, hvordan det er. Så jeg tager sådan en her, completed. Det første, man kan konstatere, hvis det er sådan, man ikke er farveblind, det er, at der er noget rødt her. Den opmærksomme seer vil måske kunne sige, jamen hov, 88 pars, 12 fail. Det her er personligt meget overraskende for mig. Det æder bank med mange fejlede testcases. Så det skal vi helt klart bore lidt mere i. Så lad os kigge på det sammen. Jeg gider ikke at gå igennem alle de fejlede testcases, men jeg gider ikke gå igennem dem, der er parset. Så det er, altså, hvis det passer, så løber vi lige let hen over det her i første omgang. Det er noget basalt set omkring DHCP server. Der er nogle NAT testcases, altså grundlæggende NAT funktionalitet. Så den første, der fejler, det er den her. Det er en NAT testcase. Og lad os prøve at se, hvis der er, vi kigger lidt ind i den, og så ser, hvad det går ud på. Så kan man sige, det er jo igen det her, det er noget af det, jeg synes er rigtig, rigtig fedt ved QA Cafés CD Router Test Platform, det er, at man får de her, sådan, det er ret grundigt forklaret, hvad det egentlig er, der testes, og i øvrigt også, hvilken RFC man egentlig tester. Og det her, det er noget, der er beskrevet i RFC 3022, som er RFC'en, der beskriver NAT, Network Address Translation. Så vi laver en klient på LAN, og vi sætter den klient op til, at den skal inkludere The Router Alert IP Option. Så det er en option, man kan sætte, når der er sådan, man konstruerer en IP-pakke, der skal sendes. Der kan man bede om...
modtagende ruter, eller de ruter, der er i på vejen hen til destinationen, om at gøre nogle specifikke ting. Det kan man ligesom flage ind i pakken, at de skal gøre. Så laver vi et UDP-ekko ud, som man sender ind fra LAN ud til VAN, et UDP-ekko. Vi verificerer, at det er sådan, at det bliver modtaget ude på VAN-siden. Vi verificerer, at IPv4-source-adressen på VAN-siden er routerens adresse, altså at NAT har foretaget den nødvendige omskrivning. Det kunne være, at jeg lige skulle forklare NAT. Det kommer vi lige til. Vi sender et svar tilbage til LAN, og så verificerer, at der er sådan pakken, den bliver modtaget på LAN. Hvis vi så kigger i, hvad der faktisk sker hernede, så kan vi se, jamen her har vi så den første O, det vil sige, at output, det vil sige CD-router. Øjeblik, jeg skal lige, lad os lige prøve at skifte, det må være her, ja. Sådan der. Er der lys nok? Ja, det går nok. Og skal vi lige stille skarpt. Tak for det. Bare lige sådan kort ridset op, bare lige sådan, så vi forstår, hvad vi mener. Så har vi, CD Router testplatformen, og så har vi den router, vi tester. DUT, Device Under Test, kalder man den slags. Så har vi der er et WAN-interface, og der er et LAN-interface. Det er jo så fire LAN-porte og Wi-Fi, kan man sige, i princippet, der er på LAN. Ikke? Men der er et LAN-interface. Det, som man så gør, det er, at man forbinder to ledige Ethernet-porte på CD-router-platformen til henholdsvis LAN og WAN. Og så er CD-router-platformen så i stand til, at den kan sende pakker fra LAN, for eksempel. Og i det her tilfælde, hvis nu tager det her konkrete tilfælde, jamen, så sender den en pakke fra LAN. Så den sender fra den Ethernet-port ud til det, der er LAN-porten på Device Under Test. Det indikeres med et O, det vil sige, at der er sådan det output fra CD-router, så det vil sige, at nu har pakken sendt afsted. Så kan vi se I på VAN, det vil sige, at der er sådan, at det næste, der sker, det er, at pakken den ryger så igennem vores router og ryger ud på VAN-interface og bliver faktisk også modtaget af CD-router-platformen. Så langt, så godt. Det vil sige, hvis vi lige hopper herover. Det vil sige, vi har nu set, at pakken den bliver sendt ud, så skal vi lige se, hvor er vi henne. Step 2, det var, at den blev sendt ud på LAN. Den var god nok. Step 3, det er, at vi har modtaget den på WAN-interfacet. Godt. Så skal vi verificere, at IPv4-source-adresse er routerens adresse. Det kan vi se her et eller andet sted. Det kan vi jo se her. Source-adressen er routerens adresse. Det gør vi lige sådan der. Fordi ellers så havde der jo stået 192.168.0.100. Så routeren den har korrekt omskrevet adressen, som den skal. Og så svarer vi så på WAN-interfacet igen. Så vores source-adresse er nu 3.3.3.3, som er WAN-adressen, til routerens adresse. Og så skulle vi have modtaget noget på LAN-interfacet. Det vil sige, det vi egentlig kan sige, det er, hvis vi lige hopper tilbage hertil. Det næste skridt, det er, at vi sender tilbage. Men det sidste skridt, det fjerde skridt, det er jo så der, hvor der er sådan, at pakken den skulle have været modtaget over på LAN-interfacet. Det sker ikke. Så det vil sige, at routeren af en eller anden årsag, så forwarder den ikke den adresse tilbage igennem routeren, som den skulle have gjort. Og det er jo ikke så godt. og hvorfor gør den ikke det? Jamen, det kan vi jo ikke vide. Altså, man kan sige, almindelig NAT-funktionalitet, det virker jo igennem routeren. Altså, pakker, der bliver sendt den anden vej, de bliver faktisk modtaget. Altså, man kan sætte den her router til sin internetforbindelse, så virker det. Så det, der gør det her, det er, at når man sætter de her IPv4-options, så er der noget, der tyder på, at det er routeren ikke så glad for. Det er jo ikke så godt. Den næste, der fejler. ICMP Time Exceeded Packet is sent when incoming UDP TCL is 1. Lad os se her. Så det, vi skal her, det er, at vi skal sætte en TTL, an outbound packet, to 1. TTL, det står for Time to Live. Det er egentlig en mekanisme, igen, hvor der er sådan, man har, jeg tror, hvordan gør vi det her? Jeg tror faktisk, jeg er nødt til at lave en lille forklaring af NAT, for at kunne forklare den her testcase også.
Først tager vi lige TTL. TTL, Time to Live. Det er et tal, der står i headeren på en IP-pakke. Og hver gang den passerer igennem en node på nettet, en router, hver gang den passerer igennem en entitet, så bliver det tal reduceret med 1. Og hvis det er sådan, den når til 0, jamen så er pakken, så er time to live exceeded, og det vil sige, at det er sådan, at pakken den skal droppes. Så den modtager, eller det, ikke den modtager, men den router, der så et eller andet sted ude på nettet, er den, der dropper den, vil så svare tilbage og så sige time exceeded, eller et eller andet den stil. Således at den afsendende klient, router, whatever, den ligesom ved, at pakken den nåede aldrig frem, og den nåede ikke frem, fordi det er sådan, at det har taget for lang tid for pakken at komme igennem. Der har været for mange netværk-hops. Så det er ikke, altså det hedder time to live, men det er sådan set strengt taget ikke rigtig tid. Det er mere sådan antal logiske hop i netværket. Godt. Lad mig se. Jeg tror lige, vi skal have lavet en... Lad os prøve at se, om vi kan lave en forklaring her. Bare lige for vi er helt sikre på, at vi nogenlunde forstår de her test cases. I ved det sikkert i forvejen, men bare lige for en sikkerheds skyld, så ellers så spol lige over den her del. Før vi kan snakke nat, så er vi lige nødt til at snakke IP, så vi tager lige Stens 1-minutters IP-forklaring. Og først og fremmest, så lad mig lige sige, det her det gælder IPv4. IPv6 er en helt anden diskussion, men lige nu snakker vi IPv4. Internettet er et pakkekoblet netværk. Det vil sige, at når man sender data på internettet, så bliver data splittet op i en række pakker, der i princippet kan rejse en arbitrær vej fra afsender til modtager. En pakke, der sendes ud på internettet, den har brug for, at præcis ligesom hvis jeg sender et brev, jamen så har pakken brug for at vide, hvor skal jeg hen. Hvordan kan pakken blive rutet igennem netværket, hvis man ikke ved, hvor den skal hen. Derfor så er der en modtageradresse, destination address. Det er en IP-adresse. Der er også nødt til at være en afsenderadresse, fordi der kommer som regel et svar tilbage den anden vej. Hvis jeg sidder her hjemme og skal lave en Google-søgning, jamen så vil der komme fra min computer, fra min browser, vil der ryge en pakke afsted ud mod en Google-server et eller andet sted. Og Google-serveren har jo brug for at vide, hvor den skal sende svaret hen. Så derfor så er der også en source IP-adresse. De adresser de er nødt til at være unikke på internettet. Så hvis der er sådan en pakke, den skal kunne holde sig og kunne transmitteres ud over det åbne internet, jamen så er der behov for en unik IP-adresse. Så alle klienter på nettet har sådan set i princippet en unik IP-adresse. IP-adresser, IPv4-adresser, det er 4 bytes. Og det vil sige, at der er, sådan, at der er maksimalt lige godt 4 milliarder forskellige adresser, IPv4-adresser på nettet. I praksis er der meget mindre end det, fordi der er sådan, at det ikke bare sådan ligesom en spand, du kan tage en tilfældig adresse fra. Der er noget logik bag det her. Så IP-adresser de uddeles i nogle net, nogle ranges, nogle klasser, kan man sige. Og i gamle dage, hvor der var sådan, at IP-adresser de var mangfoldige, der var ikke nogen mangel på IP-adresser, jamen der uddelte man hele A-klasser, det er 16 millioner IP-adresser, til enkelte virksomheder. For eksempel HP og Apple og IBM, og der er en række af de der større virksomheder, der har deres helt eget klasse A-net. Dernæst så er der en vis mængde spild, fordi at, altså, igen, man kan ikke bare uddele adresser fra en ende af. Normalt er der en eller anden form for logisk opbygning i måden, som en ISP bygger sit netværk på, og det vil sige på et VLAN eller på en B-RAS eller et eller andet, så kan der jo igen være nogle klasser IP-adresser, så der vil være noget spild. Det er ikke alle IP-adresser, der uddeles til slutkunder. Det betyder, der er mangel på IP-adresser. Og hvad gør man så, hvis der er, man har rigtig mange IP-adresser hjemme i sit... Det var for hurtigt. Jeg er ikke færdig med IP-adresser. Så det vil sige, at det er sådan, at vi har brug for en pakke, der ryger afsted. Den har brug for en destination IP. Den har brug for en source IP. Altså IP-adressen, hvor skal jeg hen? Hvor kommer jeg fra? Dernæst så er der to andre parametre, som er vigtige. Der er mere end det, men bare sådan lige kort for selv. Og det er, den har brug for en destination port. Og den har brug for en source port.
Destination port, det fortæller et eller andet om, det fortæller til den modtagende server, hvad er det, jeg ønsker her? Hvilken service skal den her session egentlig snakke med, eller den her pakke egentlig, hvem hører den til? Og det fortæller noget om applikationen. Så for eksempel, hvis det er sådan, at jeg vil snakke web, jamen så vil det typisk være port 80, hvis det er sådan, at det er ukrypteret web, eller port 443, hvis det er HTTPS. Hvis det var en FTP-session, så ville det være port 21. Hvis det var SSH, ville det være port 22. Hvis det var mail, ville det være port 25, og så fremdeles. Så der er ligesom en port defineret til hver enkelt service. Sourceport derimod, det er lidt noget andet. Det fortæller egentlig bare... undskyld. Sourceporten, det er egentlig bare svaret, der skal tilbage... Så når der er sådan, at den her server ude på nettet, den har modtaget en eller anden henvendelse, så skal den svare tilbage, så skal den jo svare tilbage på det, der egentlig sker, når pakken den så ryger den anden vej. Jamen det vil sige, at så bytter man rundt på destination og source, fordi at nu er den nye destination, jamen det er jo den oprindelige source, den der afsendte pakken, det er nu den, der er modtager af pakken. Og source, jamen det er jo så den oprindelige modtager af pakken, det er nu afsender af pakken, ikke? Så det bliver egentlig byttet rundt på de to felter, når sådan, at pakken den så ryger den anden vej, eller svaret på pakken ryger den anden vej. Og der har den så også brug for at fortælle, hvilken port er det, den skal snakke med, fordi den applikation, som sender din browser, eller dit mailprogram, eller hvad det nu end er, den applikation hos dig, som egentlig sender pakken ud, fortæller ligesom netværkstakken, at den skal modtage, det modtagende svar, det kommer på en eller anden specifik port, så den lytter på en port. Det er det, der gør, at der er mange forskellige applikationer, der på samme tid kan fungere igennem det samme netværkskort. Det er fordi, de kan lytte på forskellige port. Det peger egentlig på den socket, eller den session, som egentlig er åben, mens der er sådan, at den her kommunikation mellem modtagerne og afsenderne, de foregår. Så vi har ligesom de her fire parametre, som er relevante her. Men hvis vi nu tager NAT... Hvad er det så for noget? Jo, det er et svar på problemet med manglende IP-adresser, kan man sige. Eller det er en workaround på problemet med manglende IP-adresser. Fordi, jamen altså i princippet, så er det bare sådan, at hvis du har en dims i dit hjem, der skal kunne snakke ud på internettet. Det var en batterilader. Hvis du har en dims... i dit net derhjemme, som skal kunne snakke med et eller andet ude på internettet, en eller anden radiatortermostat, eller en computer, eller en mobiltelefon, eller en badevægt, eller hvad fanden ved jeg, jamen så er den jo som sagt i princippet brug for en offentlig IP-adresse. Men det vil jo sige, at hver enkelt slutbruger skulle have 20, 30, 40, 50 offentlige IP-adresser derhjemme. Det har man ikke. Så det, man egentlig gør med NAT, det er, at man laver en, det står for Network Address Translation. Så hvis der er sådan, vi har en router her, så har vi det store under internet herude, og så har vi et LAN her. Så hvis vi har en eller anden klient siddende her, jamen så har den faktisk, hvis vi lige trækker en streg ned igennem, så har routeren, den har den IP-adresse, du får fra dit teleselskab, din ISP, det er den offentlige IP-adresse, du har. Den PC eller laptop eller whatever, der sidder her, den får en IP-adresse i et privat scope. Der er en RFC, jeg kan ikke lige huske, hvad den hedder. Det sætter jeg på skærmen, når det er sådan, at jeg har mindet mig selv om det. Der er en RFC, der beskriver det. Men der er en række IP-adresser, som per definition er private. Det vil sige, at de kan ikke opholde sig ude på internettet. Det er for eksempel 192.168.0.0. Det er 172.16.0.0. Og det er 10.0.0.0, så vidt jeg husker. Det kan da godt være, der er flere, men det er i hvert fald de tre, jeg lige kan komme i tanke om. Det vil sige, du kan have sådan en, hvis nu siger den her PC, lad os bare sige, den har 192.168.0.10. Den adresse, den er der tusindvis, 100.000vis af andre enheder rundt omkring på internet, som også har. Det er ikke noget problem, for de kan ikke se hinanden direkte. Men det er klart, at de andre klienter, der er inde i dit lokale netværk, de kan selvfølgelig ikke have den adresse. Så vil du have IP-adressekonflikt. Det er noget pis. Det skal man undgå. Men det betyder, at hvis den her, den skulle have fat i et eller andet, lad os sige, den skal have fat i Google. Nu kan jeg lige huske, tilfældigvis huske Googles DNS, det er 8888. Men den skal have fat i en eller anden Google-service herude. Jamen, så vil den sende destination IP, som vi snakkede om lige før. Jamen, det vil være den her IP-adresse.
Source IP, jamen det vil så være den her, det er jo det eneste, den her ved. Så den vil sætte den i Source IP. Den pakker den ryger stadig ud til routeren, som er default gateway i det her tilfælde. NAT-mekanismen inde i routeren vil så tage og omskrive den pakke. Så det, der før var PC'ens IP-adresse, som Source IP-adresse, den bliver nu omskrevet til at være routerens offentlige IP-adresse, som der er Source IP-adresse. Og så ryger pakken videre ud på nettet, og på et eller andet tidspunkt så ender den herude hos den modtagende server. Og serveren vil så svare tilbage til den IP, som der er offentlig. Det vil sige, ude på det offentlige internet, der er der kun én IP-adresse. Uanset hvor mange klienter, der er herinde, der snakker ud, så vil det altid være den her IP-adresse, der opholder sig ude på det offentlige internet, og dermed overholder det krav, der er, om at der er sådan en IP-adresse, de skal være offentlige. Når så den pakke, der bliver sendt tilbage, den kommer herind og bliver modtaget i natrouteren, jamen så skal natrouteren jo så kunne finde ud af at sende den tilbage til den rette klient. Det kan den finde ud af, fordi at på vejen ud, hvor der er sådan, at den laver den her omskrivning, der vil den... På vejen ud, hvor den laver den her omskrivning, der vil den gemme i ned i en lokal database, der vil den faktisk gemme, at den her session, jeg sætter i gang nu, den her NAT-session, det er en af de parametre, som man kan kigge på, som jeg lige kiggede på, da du også kiggede i webinterfacet på den her D-Link-router. Den her NAT, den vil faktisk sige, okay, nu ved jeg, nu kan jeg huske, at den pakke, der rører afsted til, port, eller til den her IP-adresse ude på nettet med en eller anden... source port, som natrouteren egentlig sætter. Når den kommer tilbage, så var det til den her lokale IP-adresse med den lokale port, som den her IP-adresse den angav, da der var sådan den sendt afsted. Så det vil sige, det er den måde, det egentlig virker på frem og tilbage, og det er det, der gør, at der er sådan, at natrouteren den oversætter, det er derfor, det hedder Network Address Translation, den oversætter, det hedder faktisk i virkeligheden NAPT, Network Address and Port Translation, men det er nemmere at sige NAT, end det er at sige NAPT. Den står hele tiden og oversætter frem og tilbage mellem de to ting. Så det grundlæggende egentlig alt, hvad en NAT-funktionalitet i en router gør, det er, at den egentlig bare manipulerer IP-headeren. Således at det er sådan, at alle de pakker, der ryger i routeren, de har den offentlige IP-adresse som source. Okay, det var vist det. Godt. Så lad os lige gå tilbage her igen og kigge på det her. Så kan vi se her... Vi skal sætte TTL af outbound packets to it. Så sender vi så en UDP packet fra en LAN klient til WAN. Vi verificerer, at time exceeded bliver sendt til initial LAN host. Og vi verificerer, at time exceeded contains the IP header of the original packet. Okay, så det vil sige, at vi sender afsted her, så skal vi lige se her. Output fra LAN, der sender vi så den her pakke. Og hvis det er sådan, at vi går ind og kigger i den, det kan vi jo prøve. Så kan vi prøve at se, om vi kan finde TTL. Hvor er det nok her? Er det ikke Internet Protocol? Det må være her. Og så kan vi finde den her. Time to live. 1. Bum. Det vil sige, at det er sådan, at når den kommer igennem på den anden side af routeren. Vi lukker lige den her. Kommer igennem på den anden side af routeren, så siger vi, som I kan se her, så dropper vi pakken, fordi der er sådan TTL, den er under 1. Og så sender vi en ICMP time exceeded tilbage. Og så lige ser, hvad der sker her, så vi siger, den modtog vi faktisk også, vi får den på LAN, ICMP time exceeded, så pakken den ryger ud igennem routeren, bliver returneret tilbage til routeren og kommer tilbage på LAN. Alt det er ok. Hvad er det så egentlig, der går galt her? Vi går ind og kigger her, vi kan se, vi får IP-længden, den er, som den skal være, source, den er, som den skal være, destination, som den skal være. Men der, hvor det går galt, det er checksum. Okay, så det, der faktisk går galt her, det er, at den her NAT-funktionalitet, som jeg beskrev lige før, i og med, at den modificerer headeren, jamen, så skal den jo selvfølgelig også genberegne checksummen. Fordi at IP-headeren, som I kan se her, hvis vi lige tager en tilfældig pakke her, så kan vi se, så har vi en header. Den indeholder, som sagt, en source og destination adresse, en source og destination port, nogle options, og så er der en checksum derover. Checksum, det betyder egentlig bare, at
det er en CRC, Cyclic Redundancy Checksum. Det er egentlig bare en beregning, hvor der er sådan, man på baggrund af de data, der er i et felt, eller i en række felter, så kan man beregne en værdi ud fra det. Og når man så modtager den anden ende, så kan man beregne den samme værdi, og hvis de to ting, de afviger, altså sådan den værdi, det burde give, så kan man sige, per definition, så er der en fejl i data, så er data blevet korrupt. Og det er en måde at sikre, at det er sådan, at der er ikke et land, der går amok. Hvis nu forestiller os, at vi sender en pakke ud på internettet, og der er en transmissionsfejl, sådan, så der er sådan, at den har et eller andet garbelt indhold, jamen så får at ikke alt springer i luften, fordi pakken den ryger et eller andet sted, du slet ikke har regnet med, jamen så skal den modtagende router ligesom beregne, ser det ud som om, at det er sådan, at de her data, de faktisk er valide eller ej. Men det glemmer D-Link-routeren tilsyneladende. Så når den sender, eller når den foretager den her NAT translation, så glemmer den at genberegne checksummen. Og det er galt. Det må ikke ske. Men det gør det jo ikke i alle tilfælde, fordi almindelig NAT virker. Så jeg ved ikke lige, hvorfor den gør det. Lad os lige prøve at se, fordi jeg tror, nogle af de andre var faktisk lidt hård relateret til det her. Lad os lige prøve at tage lige den her. Så tager vi lige... Så det var time exceeded. Verify NAT translates IP address and ICMP time exceeded packet. Så lige prøve at se, hvad den er så. Lige prøve at se. Det er igen. Det er igen checksum, der fejler. Så alle de her, de er i princippet relateret til hinanden. De er tests. De er tester alle sammen forskellige aspekter af NAT. Hvor de varierer på nogle af de options og ting og sager, der er i pakkerne, altså sådan noget som TTL, lige en. Man kan sige, hvad er sandsynligheden for? Det er jo igen noget af det, man skal sådan ligesom, vi skal tage med i det her, det er, at den her testcase, hvor der er sådan, man laver en, hvor der kommer en pakke inde fra LAN ud af, hvor TTL er sat til en, det er et relativt usandsynligt scenarie. TTL vil typisk være meget højere. Og det vil sige, altså, den her fejl er jo ikke en, der nødvendigvis rammer folk ved normal brug. Men det ændrer jo ikke ved, at det er sådan, at funktionaliteten den skal være korrekt, fordi at hvis jeg skal... Altså, sådan typisk som internet service provider, typisk noget af det, man kan opleve, det er, at du kan have en kunde, der ringer ind, og så siger, jeg oplever problemer, der er et eller andet, der ikke virker. Og man så siger, det var dog mærkeligt, fordi at vi har 50.000 af de her devices ude hos kunderne, 49.999 oplever ikke det her problem, du oplever det, kære kunde. Det er fandme underligt. Hvor man ikke kan reproducere det i lab. Og hvis man ikke kan reproducere en fejl, jamen så er det stort set umuligt at gøre noget ved den, fordi hvordan vil du fikse noget, du ikke kan se? Altså, det er meget svært. Så man har brug for at kunne reproducere det. Og det er derfor nogle af de der... Jeg er stor tilhænger af nogle af de her skæve testcases, at fokusere på nogle af dem, fordi jeg tror personligt, at hvis man kan minimere antallet af sådan nogle fejlende skæve testcases, så minimerer man det antal af tilfælde, hvor der er sådan, at netop man har det der med, at det er noget, der rammer en lille mængde kunder. Og kan være stort set umuligt at reproducere, fordi igen det der med, altså, det kan være en kombination af, altså det kan være, at kunden har et eller andet specielt setup derhjemme, det kan være et spil, eller et eller andet program, eller hvad ved jeg, et eller andet lignende, som måske laver trafikken lidt anderledes, end en normal surf gør. Så de her ting, de skal bestå, og det her, det er faktisk egentlig lidt overrasket over, det er sådan, det er altså rimelig basal grundfunktionalitet i NAT, at man skal genberegne checksummen, når der er sådan, man modificerer headeren. Det er lidt overraskende. Lad os prøve at se. Det var den der... Så var der den her. Verify NAT translates IP addresses in ICMP destination unreachable with code port unreachable. Igen. Vi sender en UDP-pakket fra LAN til WAN. Vi sender destination unreachable tilbage, så forestiller sig, at man sender en UDP-pakke, og modtageren siger, at den ved simpelthen ikke, hvor skal sendes hen, så den skal sende et svar tilbage, det hedder destination unreachable. Det er for eksempel den, man kan få nogle gange, hvis vi prøver penge, mens der er sådan, at et interface er ned eller et eller andet, så kan I få den slags fejl tilbage som svar på penge. Det er de her standard svar. Og igen, så går man ind og verificerer, at i svaret, at længden, den skulle gerne være den samme.
Source address, ja, den skulle så være translated af NAT, som forventet selvfølgelig. Destination er uændret. Checksum skal så recomputes af NAT. Source port skal være translate, og destination skal være on-chain, som, ja, header manipulation, som vi snakker om. Og igen, bad IPv4 checksum. Så det, alle de her, jeg tror faktisk, det er dem alle sammen, de her, der er lige herovre. Jeg lige tager lige den her. Det samme IP checksum, og den her. Ja. Okay, så alle de der, de her ICMP 10, 11, 12, 13 og 14, alle de her test cases, det er sådan set varianter af det samme problem, og dermed grunden til, de fejler, er den samme bagvedliggende årsag, og det er, at i den her D-Link-router, jamen der er der af en eller anden årsag, der kan NAT-algoritmen finde på at lade være med at genberegne checksummen, selvom den skulle have gjort det. Så har vi noget firewall her. Verify outbound packets are not forwarded if the source address is not a prefix of the interior network. Okay, den var så lidt sjov også. Så man sætter en LAN-klient til, og man laver så en IP-adresse, som er uden for det lokale scope. Det vil sige, at hvis vi nu den her router i det her tilfælde, den har 192.168.0.x som scope på LAN. Så hvis man tager og sætter noget på og giver den en IP-adresse, som intet har med det scope at gøre, og så forsøger at sende en pakke ud, så bliver den faktisk forwardet. Det er ikke OK. Det er slet ikke OK. Det er for eksempel måden, som altså det kan være, hvis du er en del af botnet for eksempel, at så kan det er en måde for en malicious eller en ondsindet stykke software eller en klient eller et eller andet lignende, der er inde på dit netværk, sådan set kan gemme sig en lille bit smule, ved at det er sådan, at den bare giver sig selv en IP-adresse, som ligger uden for dit LAN-scope. Så det er et sikkerhedsmæssigt problem, efter min mening. Og samtidig så altså, jamen det skal den jo ikke. Altså, hvis der er sådan ikke er en del af NAT-skubbet, så skal pakken skartes, så skal den droppes. Hvis der er noget, der bliver sendt til routeren fra en adresse, den ikke kender, så skal den jo droppes. Det vil være den korrekte funktionalitet. Den synes jeg, den er faktisk, den er ikke helt god. Den er faktisk slet ikke god. Verify IPv4 TTL is decremented for forwarded packets. Okay, gør den heller ikke det. Okay, jamen det var det, som jeg lige sagde før, at når vi snakker TTL, jamen alle router, som den her pakke, en pakke, altså en pakke, der ryger igennem en router, der skal routeren dekrementere TTL-værdien med en. Det gør den her router ikke. Det er simpelthen intellektuelt dovenskab fra D-Link's side, efter min mening. Man kan selvfølgelig sige igen, det virker jo. En pakke, der ryger afsted, hvor den ikke er dekrementeret med en, jamen, det betyder ikke noget. Det betyder bare, at den kan køre en enkelt hop længere ude i netværket. Men hvis nu alle router lå være med at gøre det, så vil der gå ganske kort tid, før der var sådan, at der ikke rigtig kom nogen pakker frem på internettet. De skal sgu overholde standarderne. Det synes jeg godt nok er sølle, det her. Nå, lad os se. Så har vi, der var en hel side, hvor der er sådan, at det gik godt. Så har vi nogle flere. Large DNS responses using EDNS zero option. Lad os se. Så vi sætter en DNS entry med 200 IPv4 matching records that requires UDP response slightly less than 4096. Så sender vi et lookup. Og så skal vi se, om den kommer igen. Okay. DNS domain name system, så vidt jeg husker. Vi kan ikke huske IP-adressen til Ekstrabladet. Vi skriver eb.dk i vores browser, og så er der nogle andre, der finder ud af, hvilken IP-adresse det faktisk er. Og det er DNS-systemet. Så det, der sker, det er, når din klient, når du skal tilgå et eller andet, så vil du typisk bruge domænenamet, altså nørdoteket.dk for eksempel. Jamen så laver du en forespørgsel, eller din computer, din klient, laver en forespørgsel ud til en DNS-server, som så svarer tilbage med den relevante IP-adresse.
Men det svar, det indeholder mere end en IP-adresse. Det kan indeholde både en IPv4 og en IPv6 IP-adresse, for eksempel. Og det kan indeholde mere end bare en enkelt IPv4-adresse. Det kan indeholde en lang række IPv4-adresser. Og det vil sige, at pakken kan være større end bare en almindelig pakke. Det er måske ikke så ofte forekommende, men igen, det kan forekomme. Og det vi kan se her, det er, at når man sender en forespørgsel på en stor pakke, jamen det kan den her router slet ikke håndtere. Så det vil give et, det vil aldrig give et svar. Faktisk så giver det et badly formatted DNS package, så man får faktisk en korrupt pakke tilbage på LAN. Det er ikke bare, at den ikke svarer, men den gabler simpelthen indholdet. Og igen, jamen det kan jo betyde, at hvis det er sådan, at du har et program eller en applikation eller et eller andet lignende, som har brug for at lave DNS-opslag til sådan en, jamen så vil det program ikke virke. Det vil ikke påvirke din mulighed for at tjekke Facebook, men det kan give nogle svært forudsigelige problemer lige pludselig. Det er ikke ok. Det er altså også bare standardfunktion, det her. Det er, ja. Maximum op til UDP payload, ja, det er jo så relateret til det samme, ikke? Ja, det er en variant af den samme, som også fejler. Not good. Så er der DNS proxy does not mangle large DNS sec responses. Der siger vi så her. Initiate a DNS key query from the LAN client to the configured DNS server. The query may be received by the primary backup DNS for blah blah blah. Send a large RSEC response back to LAN. Verify full response received by LAN client and all fields are correct. Og igen. Altså, DNS-pakker, der er store, det kan den simpelthen ikke håndtere. Det går galt. Okay. Parallel DNS queries. Initiate a DNS A record lookup for a new unique hostname from the LAN client to configure DNS server. Look. Okay, så man kan både lave, så hvis man laver et opslag på IPv4, og bagefter laver et opslag, eller samtidig laver et opslag på IPv6, så skal den svare på begge. Og den svarer ikke for den her AAA. Det vil jeg gætte på, det er fordi den ikke understøtter IPv6, hvis jeg skal være helt ærlig. Hvis den er, fordi den er sat op som DNS-proxy. Hvis der er sådan, man slår DNS-proxy fra, så vil jeg egentlig tro, det virkede, fordi så kører man egentlig udenom den. Ja, det ved jeg faktisk ikke. Okay, interessant. Den er måske ikke. Den vil nok ikke ramme en bruger, som ikke er. Altså. Ja, det ved jeg ikke rigtigt. Ja. Det var så vi har NAT-problemer, og vi har DNS-problemer. Det er sådan to ret grundlæggende funktionaliteter. Har vi flere, eller var det dem alle? Nej, det var dem alle. Okay. Okay, lad os lige summe op på det. Så vi har grundlæggende to sådan. Nej, der var lidt flere, ikke? Men altså, der er problemer med NAT. NAT kan ikke finde ud af at genberegne checksummen, når den laver header manipulation i alle tilfælde. Det virker selvfølgelig, når det er sådan, at det bare sådan ligesom er de mest basale, ellers så vil det jo ikke, altså hvis ikke den virkede med almindelig surf, jamen så vil det nok ikke være på markedet. Men i samme øjeblik, når man begynder at være en lille bitte smule mere atypisk, så går det galt. Der er DNS, store DNS-pakker kan ikke håndteres. Der var, at den ikke dekrementerer TTL, når der er sådan, man sender pakker, var der flere. Det var alt sammen derinde for omkring, ikke? Altså det er faktisk dårligt. Jeg synes det er chokerende dårligt. Efter min mening et device som det her, det er jo grundlæggende funktionalitet. Det her, det er en billig enhed. Jeg har ikke noget, jeg har ikke nogen forventning om at den har performance som en Ferrari. Men det her, det er grundfunktionalitet. Det er standard grundfunktionalitet. Det har ikke noget med performance at gøre. Det har ikke noget at gøre med, at der ikke er nok memory eller nok CPU-kraft eller noget som helst. Det er standard funktionalitet. Det skal fame være i orden. Det synes jeg er det er dybt beskæmmende. Jeg kan simpelthen ikke forstå, at en virksomhed vil være bekendt og sende sådan noget lort på markedet.
Det var det for funktionsdelen. Lad os prøve at kigge lidt på skalering og wifi. Jeg kom lige til at kigge på klokken. Jeg kan se, den her video, den ender jo med at være mega lang. Jeg tror faktisk, vi kommer til at runde en time her. Så jeg tror, performance-delen, den kommer vi lige til at skyde til en senere video. Men det tager simpelthen bare lang tid, det her. Det var kun 100 testcases ud af de 7.000, som jeg lige dækkede her. Det er vildt kompliceret. Det bliver selvfølgelig ikke nær så slemt i de kommende videoer, fordi for det første så satser jeg på, at kommende devices ikke fejler så mange testcases. Og efterhånden, som får lidt mere styr på det, så er der heller ingen grund til at gå nær så meget i dybden med de enkelte ting. Så jeg skal jo bruge noget tid på her i starten, ligesom at forklare nogle af grundtingene bag, for at det giver mening for jer. Men bare lige for en ordens skyld, så vil jeg lige vise jer denne her. Det er faktisk en AVM Fritzbox, som jeg også har lavet en række test af. Den kommer i en video senere. Men bare lige for at vise, at de her 100 testcases, de skal bestå alle sammen. Nu kan man selvfølgelig sige, jamen hov, der er der to fejlende testcases. Ja, det er der. Men det er TCP port scan test. Om der er sådan, der er nogle porte, der er åbne og lukket. Og der er faktisk nogle porte, der er åbne på den her, fordi det er sådan, at den er i en konfiguration, hvor der er sådan, at den tillader nogen. Så det er... Det er bare fordi, jeg ikke har fortalt CD Router, at der faktisk er et par porte, som gerne må være åbne her. Så det er reelt ikke fejlende testcases. Den består 100 testcases ud af 100, bare lige for nogen skyld. Og det, sådan skal det være. Hvis jeg ville have testet en af mine egne router, altså en af Fullrate router, så ville de også bestå alle de her 100 testcases. Men nu er i princip, så tester jeg ikke på den her platform noget, der er arbejdsrelateret. Så det kan jeg ikke vise jer. Det var en af betingelserne for, at det var sådan, at jeg kunne låne den her testplatform fra Cure Café. Det var, at jeg ikke brugte den i arbejdsøje med. Så det gør jeg ikke. Men bare lige for en ordens skyld. Altså, de der 100 testcases, det var altså, de skal altså bestå. Basta. Jeg var egentlig fristet til sådan, ligesom at sige, den ryger direkte i skralderen, og så gider jeg ikke at kigge mere på den router, men... Jeg vil stadigvæk gennemføre de her wifi-målinger, simpelthen for at få den her baseline, jeg snakkede om fra starten af, sådan, så vi har noget at sammenligne tilbage imod, når der er sådan, jeg nu begynder at snakke om for eksempel den her AVM-router. Men alt andet lige, så tror jeg allerede nu, vi kan konkludere, jeg vil på det kraftigste fraråde, at der er nogen, der køber den her D-Link DIR-809-router. Den er simpelthen, den skal man sgu ikke have siddende, den skal man ikke regne med for at beskytte ens LAN. Det er helt sikkert. Jeg er chokeret over, at man kan sende et device på markedet, der har så grundlæggende, fundamentale fejl. Det synes jeg er helt vildt, det må jeg godt nok sige. Og den er gammel, og det er ikke nogen undskyldning, fordi altså, det er tværtimod faktisk, fordi så har de haft tid til ligesom at få fikset fejlene, hvis ellers de gad at få sat røven i gear. Altså, da den her router, den kom på markedet, det kan godt være, at der er sådan, at det er måske 4 år siden, eller 5 år siden, eller et eller andet, jeg ved ikke, hvornår den kom på markedet. Jamen altså, natstandarden, den er fra 1997, eller sådan et eller andet lignende, altså, så det er ikke nogen undskyldning. Altså de her teknologier, de her grundlæggende funktioner med TTL og den slags ting, det er meget, meget ældre end den router nogensinde har været. Så det skal bare bestå. Så på det kraftigste frarådet, lad være med at købe den. Den er, man kan sige, hvis spørgsmålet er, om man kan købe for billigt, så vil jeg hermed sige, ja, det er hermed bevist. Man kan godt købe for billigt. Det er simpelthen at give mere for en router, end de der 200 kroner, jeg gav for den her. For det er fandme ikke pengene værd. Det var forløbet det for denne D-Link router. Der kommer næste halvdel om ikke så længe. Har I spørgsmål, kommentarer osv., så foregår det i kommentarfeltet nedenunder. Skulle I have lyst til at give en skilling, så jeg har råd til at købe en bedre router end det her lort, jamen så står der i beskrivelsen under videoen, hvordan man gør det, og ellers no hard feelings herfra. Husk, subscribe. Kommenter meget gerne, del meget gerne, så det er sådan, at vi kan få spredt videoen lidt ud. Jeg så gerne, at D-Link opdagede den her, fordi jeg vil gerne have en kommentar fra dem om, hvordan de vil være det her bekendt. Vi ses næste gang.